tilskuere. Er du i gang? Nu er vi. Ja. Okay. Så vi skal bevise, eller jeg skal bevise den her tangentligning. Og vi har et koordinatsystem, hvor der er en funktion i, og der er tegnet en tangent for et vist punkt. Og x-linjen, den kalder vi x0. Og herude, der er det jo så f af x0. Det siger sig selv. Den her tangentligning, det er jo det samme som hældningskoefficienten i virkeligheden. Og den kalder vi A. Og den har den her værdi. Eller den kan man udregne sådan her. Som vi kender fra lineær funktion. Sådan der. Så hvis vi vælger et punkt herude, så har vi ligesom hældningskoefficienten. Og så har vi et x hernede, det kan vi bare kalde x. Og herude, der har vi så et y-værdi. Så nu har vi ligesom noget, vi kan sætte ind på pladserne her. Så det her, det er vores y2. Det er y1, der er det. Og vores x2, det er den der. Vi skriver y minus vores y1, som er f af x0. Og så dividerer vi med x, som er x2, minus x0. Og vores a i det her tilfælde, det er jo hældningskoefficienten, og hældningskoefficienten, det er f mærke af x0. Sådan bliver den sagt, eller hvad man skal sige. Tak. Så hvis vi rykker lidt om på det, så kan vi få det til at give mening her. Så det første vi gør, det er, at vi kan trække, vi kan gange det her på begge sider, så vi får x minus så f mærke af x0 ganget med x minus x0 lige med y minus f af x0. Så langt så godt. Så kan vi fjerne den her ved at lægge den til på begge sider, og så hedder den f af x0 ganget med plus f mærke af x0 ganget med, der skal også lige være en parentes derovre, ganget med x minus x0 lige med y. Og så har vi forskriften, som vi vil frem til. Yes.